afhængig af forsvaret. Du skal se, man får bolden her. Og så går man i fuld fart lige på. Hvis jeg ikke lige går frem med jer, så sætter I den bare om i hjørnet. Det er sådan en hug, så det er bare stor blok. Er med på det her? Så hvis I bliver, hvis I bliver flade, hvis I går frem, en af går frem, hvad gør I så? Så stusser I ned til en af bøjene. Hvis I er enige om, så skatter vi en af de andre, der er fri. Ja. Så I har det der halv, så kan I finde ud af, om I er til syde, eller jeg er nu til en tid, der er fri. Er med? Den er hovedet, der ikke er. Har vi tilspillet? Har vi en ryg? Det har du, Sebastian. Du spiller bare til Jane. Hun er tilspiller. Nå. Og vi er enige om, enten så er der en fri derinde, eller også så kan I skyde. Ja. Lige på fuld fart. Kom, afsted! Op! Det er super! Godt vurderet. Kom, kom, Jane. Kom lige på fuld fart! Og syd!